Jeg har fundet bloggen frem, og jeg vil lave en lodtrækning. Jeg vil gerne have, at I ser med, når jeg gør det, sådan at det ikke bliver hokus pokus. Godt. Her starter jeg med at skrive Gitte, siger hunden, fordi det kunne hun huske, hvordan hun stavede. Så tager hun den her, der skriver hun Aja. Og dejligt nemt. Så tager hun den sidste, og så skriver hun Bettina Lisa. Okay. Der skal være kun et stykke papir. Godt. Så lukker jeg den pænt sammen. Beklager, jeg ikke lige får set mit fjes samtidig med. Men mobilen, den er altså ikke lige så gevaldigt stor. Jeg er alene hjemme. Godt, så pakker jeg Aja sammen. Så I, der står Aja. Her står Bettina Lisa, jeg kan godt vise det. Hun står lige på hovedet. Hun der. Jeg pakker sammen. Aja. Godt. Så skal vi lige have fundet ud af noget med en lodtrækning. Her ligger så 3 stykker papir, der er 2 mobiler imellem dem. Her ser I 3 stykker papir, og jeg lukker selvfølgelig mine øjne, og det kan I ikke se. Jeg prøver at se, om jeg kan vende den rundt, så I kan se mine øjne også. Samtidig med, at I kan se, at jeg lukker dem, og jeg drejer rundt. Ja, jeg prøver. Det er med besværligt. Og så skal jeg stadigvæk have lukket mine øjne. Og så skulle jeg gerne have trukket nogle mobiler. Og I skal selvfølgelig kunne se mine øjne. Det skal jeg lige tænke. Ja. Kan vide, om I kan det nu. Godt, jeg trækker den første mobil her. Er I klar? Det ved ikke, om det er lidt ondt. Men der står Gitte. Jeg beklager. Så kører jeg rundt igen. Fordi nu har jeg jo kigget derned. Så der skulle jeg gerne lige køre lidt. Og så skal jeg huske, at I skal se mine øjne. Scheisse, det er svært. Nå, sådan er det, når man vil selv. Godt. Nej, jeg kører igen, for jeg åbner øjnene. Godt. Og så tager jeg en igen. Jeg ved ikke, hvorfor en der er hvorfor en. Og nu får I den at se, før jeg får den. Der står Aja. Det kan jeg selvfølgelig kun beklage, men overfor Bettina Lisa, men sådan er det.